Vi er en brancheforening, oprindeligt stiftet i 1939 for kaffesaloner. Har transformeret os mange gange siden, og i dag en landsdækkende brancheforening, den største repræsentant for restauranter, for caféer og for natklubber. Vi rådgiver branchen i vid udstrækning, så vanligvis er det jo inden for det arbejdsretlige og det erhvervsjuridiske, og så arbejde med deres samfundsansvar, som vi særligt excellerer i. Men her der har vi jo fungeret som et kontaktpunkt til myndighederne, hvor vi har hentet nogle spørgsmål ind fra branchen og jaget den vildt hos myndighederne for at finde ud af, hvad er det så, der gælder. Fordi der har været meget forvirring. Samtidig har vi jo også siddet med i coronaenheden for os den vej igennem at kunne tale med regeringen om, hvad er det for nogle tiltag, som vi mener vil have effekt, og hvad er det for nogle justeringer, der skulle foretages i henholdsvis retningslinjer og kompensationspakker for, at de havde den største og mest givende effekt for branchen. Vi som brancheforening for et år siden ændrede vores vedtægter, så vi skal arbejde med samfundsansvar. Vi skal arbejde med at fremme bæredygtige løsninger, så det er rigtig meget, skal vi sige, den kikkert, vi ser verden igennem. Hele tanken med den her vedtægtsændring har jo været, at det skal være et helt grundlæggende element i alt, hvad vi gør. Så det er de projekter, vi engagerer os i, det er de politiske budskaber, vi engagerer os i og ikke engagerer os i. Og det er vores både juridiske rådgivning, men i den grad også den løbende opbygning, vi er i gang med lige nu i forhold til vores rådgivning på bæredygtighedsområdet. Vi skal simpelthen være den organisation, der står til rådighed for restaurationsbranchen i forhold til at kunne fremme deres arbejde med bæredygtighed. Det vi jo tit ser, når man arbejder med samfundsansvar og bæredygtighed, det er jo, at mange af de store virksomheder i Danmark og sådan set også i resten af verden, de definerer meget, hvordan det er, man kan gøre det. Og det er super vanskeligt for mindre virksomheder at lade sig inspirere af det, fordi det er ikke sådan praktisk anvendeligt. Altså man kan ikke nødvendigvis relatere til det på samme måde, når man er en mindre virksomhed. Så det er også vores opgave, det er ligesom at man kan sige, oversætte mange af de her ting. Altså hvad betyder verdensmål, når du er en restaurant? Hvad betyder det, når du er en gammel familiedrevet kro? Hvordan kan du tænke verdensmål ind i din virksomhed? Det er ikke kun sådan en grøn fremtid, vi ser i møde. Der er også meget fokus på social ansvarlighed. Og som en del af vores arbejde, det handler jo også om menneskerettigheder, som det, der ligesom definerer den sociale ansvarlighed. Og coronakrisen har jo virkelig skærpet behovet for at have fokus på sine medarbejdere. Der er rigtig mange medarbejdere i branchen, som helt naturligt lider under af den omstilling, de ligesom er blevet tvunget i. Nogle restriktioner er blevet lavet om fra den ene dag til den anden. Og så er der jo også det med, at der er en hel gruppe af medarbejdere, som fra den ene dag til den anden ikke skal være på arbejde. En gruppe, der typisk er utrolig ekstroverte og meget sociale mennesker, der kan lide at være i branchen, fordi der er gang i den, og fordi det er sjovt, og der er en social sammenhæng på arbejdspladsen, og relationen til gæsterne, og den gode serviceoplevelse osv. Det er jo det, folk brænder for. Og det har man jo ikke kunne gøre. Og så når man så åbnede branchen igen, jamen, så var det med så mange restriktioner, at det er jo enormt svært at leve op til sit eget serviceniveau. Fordi at restriktionerne gør, at man ikke kunne. Altså man skulle virkelig lære at smile med øjnene, ikke? Fordi man havde maske på, og man skulle også holde en fornuftig afstand til sine kolleger, men også til gæsterne. Så det har været en super utilfredsstillende tid at være medarbejder i branchen på. Og det er der altså nogle restauratører, der har været virkelig, virkelig seje til at have fokus på, hvordan er det, vi kan tænke vores medarbejderes ved og vel ind i alt det her.